Godt, nu er vi kommet til vores favoritter. Og jeg har valgt Stauning Kaos Triple Malt. Og jeg har vist lige glemt at hælde op, så det gør jeg lige først. Mens du hælder op, så vil jeg fortælle om min nummer 1, som jeg selvfølgelig har hældt op. Det er en Copenhagen Distillery Raw Batch. Min favorit er den nye batch number 5. Det her det er altså en batch nummer 3. Den er også god. Den har en flot, intens, mørk ravfarve, og den er sådan lidt olieret, den er lidt tyk i. Den laver lidt flotte gardiner, som man siger. Og den dufter. Man kan dufte egetræ, det er fra helt nye ungarske egetræ, den er blevet fadlaget på. Man kan dufte vanilje og malt. Skal jeg lige smage den? Ja, prøv lige smage den. Snakker du så godt om. Den er... Nu kan jeg ikke vende mere. Okay. Nu bliver jeg simpelthen nødt til lige at dufte og smage Kaosen her. Kaosen har altid været min favorit, for den er så kompleks i smagen. Den har både duft af røg og lidt karamel. Jeg kan heller ikke vente nu. Nu må jeg også smage. Skål. Skål. Jeg fik jo slet ikke fortalt, hvad den her smager af. Der er vanilje, melasse. Du kan også dufte, smage af egetræ. En rigtig super god. En rigtig søbewhisky, som jeg kalder den. Ja. Så nok for den her gang. Følg med os på danskwhiskyshop.dk.